Dejligt at se dig. Ja, lige meget, mand. Og tak for sidst. I lige måde. Må jeg lige stille dig et spørgsmål? Det er måske lidt tungt spørgsmål. Ja, det er det. Ja, det er det. Tror du på en eller anden form? Ja, det er jo lidt nogen. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg sgu ikke. Tillykke, du er artist. Tror du på en eller anden form for Gud? Tillykke, du er artist. Okay, værsgo, tag et diplom. Du er ikke artist. Okay. Vil det sige, du tror på en form for Gud? Ja. Okay, jamen, så er du ikke artist. Kan du ikke gå for Gud? Jamen, jeg kæmper jo med den der definition af mellem agnostikere og ateist. Jeg tror, jeg ville selv beskrive det som, at jeg var en hård agnostiker. Altså, er det ikke sådan, man formulerer det? Ja, det tror jeg, det der med, at der er jo ikke nogen synlige beviser, der er ikke... men jeg kan jo ikke med 100% sikkerhed sige, der findes ikke nogen gud. Nej, nej, det er jo heller ikke svaret. Det er jo lige sådan... Men ateisme, det eneste ateister har til fælles, det er, at de ikke tror på hinanden. Ja, etableret... Ja, præcis, ikke? Ja. Men de benægter ikke, at nej. Nej. Jeg vil gerne spørge dig. Tror du på en gud eller en anden form, altså guder? Nej. Tillykke, du er artist. Nå, ja, det er okay. Jeg er en klon til din podcast. Ej, lad møde dig. Tror du på en eller anden form gud? Jeg tror, det bliver nej herfra. Tillykke, du er artist. Han er en artist. Ja. Du trækker lidt på det. Jeg trækker lidt på det. Jeg har et kristent menneskesyn, men jeg, om der sidder en på en sky, det tror jeg ikke. Tillykke, du er artist. Nej. Fordi at ateisme, det handler kun om, at man tror på en gud eller ej. Man kan jo sagtens have et livssyn. Altså, ateister kommer i alle afskyldninger og alle livssyn. Så man spiller til et eller andet. Det eneste, vi har til fælles, det er, at vi ikke tror på guder. Jamen, tænk. Tillykke med tænk det. Tænk, hvor blev jeg klog. Tag et lille test. Vi tager et lille test. Det lyder ikke sådan 100%. Det er bare et ting. Det er et ja-nej-spørgsmål. Okay. Tror I på, du spørger hver dag, altså for en gang, tror I på guder eller af nogen gange? Ja. Tillykke, du er til. Du er ikke ateist. Du må godt få et diplom eller noget. Det er godt for dig. Ja, tak. Du er lidt i tvivl. Okay. Altså, ateisme handler jo bare om, om man kan sige ja til spørgsmålet. Tror du på en eller anden form for Gud? Nej. Så er der ateist. Værsgo, du får et diplom på den tid. Ja, sidste selskab. Sæt dig på jeres podcast, eller jeres ølbager, eller jeres bøster, og have en god folkning. Tror du på en eller anden form for Gud? Jeg tror på, at der sker noget mere efter det. Ja. Ikke på en Gud som sådan. Tillykke, du er ateist. For ateisme handler bare, det eneste ateister har til fælles, det er, at de ikke tror på Gud. Så kan man ellers have alle mulige andre livs. Så tillykke med det. Tak for det. Du får en lille diplom til postkassen her, og så er et godt folkemøde. Tak for det. Flot. Heidi, vi har gået i klasse sammen for mange år siden. 30 år siden. Jeg vil stille dig en enkelt spørgsmål. Tror du på et gud? Nej. Tillykke, så er du artist. Det er. Vi er artist til selskabet. Ja, tak. Vi stiller folk et enkelt spørgsmål. Tror du på en eller anden form for gud? Nej. Så er du artist. Nej. Grunden til, at jeg siger det, det er fordi, at det eneste, der binder ateister sammen, det er, at de ikke tror på Gud. Og derudover kan man jo være spirituel, og man kan alt muligt andet. Vi kommer i alle afskygninger. Ateisme er jo ikke en isme, det er ikke en lære, det er ikke en doktrin. Det eneste, det handler om, det er, at man tror bare ikke på Gud. Præcis, men derfor vil jeg alligevel ikke vælge at kalde mig decideret erklæret ateister. Fordi jeg er ligeglad med dem. Fordi ligesom hvis jeg er kristen, eller jeg er muslim, eller buddhist, eller man nu er. Så tager man jo noget på sig, og siger, det er det, jeg er. Påberåb og ikke påberåb. Det er det, man tror på. Det er det, man er. Men jeg behøver ikke at sige, at jeg er det. Ja, ja. Jeg tror bare ikke. Du er ikke sådan aktiv aktivistisk? Nej, overhovedet ikke. Men jeg vil heller ikke sige, at jeg er det. Jeg tror bare ikke på noget. Ah, okay. Færdig. Nej. Du har fundet... Tak, jeg har fået de blod. Vi har et enkelt spørgsmål, som vi stiller folk her. Ja. Tror du på Gud? Jeg har aldrig mødt ham, så jeg ved ikke, hvad han siger. Nej.
Jeg antager, det er et nej. Jamen, jeg vil gerne tro på, at der er et eller andet, ja. Men jeg tror ikke, hvor der står, at en mand med lang skæg foran mig. Tillykke, du er artist. Okay. Fordi artist, det handler ikke om andet, end at man ikke står fuld. Men så kan man jo være det i mange forskellige afskrivninger. Militant artist, eller bare sådan en, hvor det ikke er så vigtigt, måske. Man tænker, at det er sådan lidt mere. Så om du simpelthen er artist? Jamen altså, den mand med lang skæg er godt. Du har fået lige et lille diplom også her til din postkasse. Og sæt det også på din nabos postkasse, bare for at redde hende. Selvfølgelig. Det var skidt. Ha' godt for det. Ja, det er godt, da. Er du artist? Vi er ikke døbt. Vi er ikke medlem af Folkekirken. Men jeg kan faktisk meget godt lide at komme i kirkerummet. Men jeg ved ikke, om jeg vil definere mig selv som ateist. Det tror jeg faktisk ikke, jeg vil. Der er sådan en test, man kan tage, ja. Og det er også bare et enkelt spørgsmål. Ja, ja, ja. Tror du på en eller anden form for Gud? Nej. Så er du artist. Tillykke med det. Ja, og til min bil, ikke? Ja, ja. Og de holder til dommedag. Du vil lige filme med klistermærket. Ja, ja.